jeg tror, det er Jesper skal. Ja. Okay. Jeg er helt så meget. Så får du dokumenteret, at der ikke er film med. Eller snyd med noget. Nå, den er lige der. Hvad? Bare stop. Og hvad vil du så have? Ej, den vil jeg godt have den her. Nej, du skal ikke have den. Så er det Jens tur. Og hvor meget vil du have? Nej. Lige en halv. Nej, ikke så meget. Kun lige en halv. Så. Og hvis ikke får manden gaven, så tilfælder den været inde. Så er det en god idé at lave så stor en portion nu. Så er det rigtig plejer at lave. Jeg skal ikke have med det der. Så. Først så starter med at lave af 2 liter. Risengrød af 2 liter mælk. Fik du med? Vi venter på de sidste 10 minutter.